Hej, jeg hedder Luna. Jeg har det her linjefag, der hedder I møde med mennesker. I det her fag, der går vi meget ind på børn og ældre. Det er det, vi fokuserer rimelig meget på i det her. Og jeg vil gerne sige for mit vedkommende, at jeg vil helst have med børn at gøre, fordi det har jeg fået at vide af mange af mine bekendte og venner, at jeg er meget god til at kommunikere med børnene, lege med dem. Jeg går ned på deres niveau, så det bliver lidt sjovere for dem. Og det er sådan det, jeg mest fokuserer på, det er børnene. Det er det, jeg meget gerne vil ind på, og det kan de hjælpe mig med i det her fag. Og det er så det, jeg kæmper med, jeg gerne vil lære. Så Line og jeg har også valgt det her linjefag med mennesker, fordi jeg vil gerne lære at snakke ordentligt. Og have enten med børn eller ældre at gøre med, eller at gøre. Også at vi lærer meget om, hvordan man skal snakke og kommunikere i publikum. Er der en bestemt uddannelse, du kunne tænke dig at fortsætte med? Altså, jeg vil gerne være, min største drøm, der er at blive pædagog, men lige nu der vil jeg gerne være social- og sundhedshjælper. Er der så nogle ting i det her fag, der kan hjælpe dig på vej til at blive social- og sundhedshjælper? Ja. Er der for eksempel nogle praktiske ting, I laver? Ja, vi har jo det der med, vi har rollator og kørestol, som gør, at vi også kan føle, hvordan det er at sidde i kørestol eller være svag. Svag gående. Altså, at man ikke kan, ligesom at man skal føle sig meget usikker, hvordan de sidder der, og man kan sagtens mærke, hvordan det er, når folk kører med en, fordi Det er rigtig ubehageligt. Ja, det er en rigtig ubehagelig følelse. Og ligesom hun sagde, at pædagog, det er også det min største drøm er, det er at blive pædagog. Jeg vil gerne, ja, hvad skal man sige, studere og lære, hvordan det er. Og se, hvordan børnene de har det i deres udtryk, fordi det kan godt være, at de ikke kan forklare det sådan helt vildt, men deres kropssprog, det siger en helt anden ting. Og hvilken hverdag vi kan være med til at give dem. Ja, og vi kan give dem den glæde, de gerne vil have. Vi har også, der kommer også dagplejebørn, hvor der er et rum inde ved siden af, hvor de kommer ind, og vi leger med dem og hygger. Og Ja, leger sammen på deres niveau. Godt, tak for det.